Hej og velkommen til Hobby Motor. I dag er der kommet sådan en Klippo-maskine ind. En nyere ting. Det, der er lidt anderledes ved den her, det er, at den har en af de nye Honda-motorer på. En GCVX 170. Honda har længe talt om, at deres GCV-serie trængte til at få en opdatering. Specielt inden for emissionskontrol, altså udstødningskontrol. Nogle af de markeder, de er på, de kræver, at forureningskontrol, det også er på sådan noget som plæneklipper. Og det siger Honda i hvert fald, at det er en af årsagerne til, at de har opgraderet deres GCV-serie af motorer. Det her, det er 170'eren, og den er lavet som afløser til den gamle 160, som vi kender på rigtig mange maskiner. Det er stadigvæk 160'eren, vi ser flest af, i hvert fald her i Danmark. Men jeg tænkte, at vi lige kort kunne gå igennem nogle af de forskelle, der er, i hvert fald fra et vedligeholdelsessynspunkt, og som jeg har opdaget. Der kan selvfølgelig godt være noget, jeg ikke har opdaget endnu, men her i hvert fald sådan lige, hvad jeg har fundet, da jeg har lavet service på den her. Tændrøret, det er det samme som på GCV 160'eren. Der er ikke den store forskel der. Den nye motor her, den er lidt større i kubikcentimeter. Den gamle 160'er, den var på 161 kubikcentimeter. Og den nye, den er på 166. På hestekraftsiden, der er den blevet lidt stærkere. Den gamle 160'er, den er på, ja, man måler det jo altså ved 3600 omdrejninger, men så stærkt går de jo ikke. Men alting bliver gjort op ved 3600 omdrejninger. Det er en eller anden standard, der siger, man skal det. Men ved 3600 omdrejninger, så leverer en 160'er 4,4 heste, og den nye 170'er her, den leverer 4,8 heste. Og så leverer den nye her også lidt mere moment, så den kommer til at virke stærkere, når den for eksempel går i noget højt græs, så magter den det bedre end en tilsvarende 160'er. Olieskiftsmæssigt, der er der ikke den store forskel. Det er stadigvæk inden for 5 timer, første gang, når motoren er helt ny. Og så er det for hver 50. time, at der skal skiftes olie på dem. Det ene sådan lige finde, jeg har kunne finde, da jeg kigger manualerne igennem, det er, at på 170'eren her, der står der også 50 timer, eller hver 6. måned, alt efter hvad der kommer først. Og det ved jeg ikke helt, hvor meget man skal ligge i. Fordi normalt så siger man jo en gang om året, 50 timer eller en gang om året. Og her der siger man 50 timer, eller hver 6. måned, efter hvad der kommer først. Så jeg ved ikke lige helt, hvad man skal ligge i det, men det kan være, at tiden den kommer til at give os lidt flere oplysninger. På oliesiden, så har der altid været, det har altid været et temperaturkort, der viser, hvad slags olie man skal bruge. Og på den gamle 160'er, jamen, der var allround olien, det var en 10W30, og det er også den, som Honda selv leverer i deres originale olie. Og den kan man bruge ved alle temperaturer, og det er typisk også den, jeg anvender på en 160'er. På den nye her 170'eren, der har de udvidet det lidt. De siger, at man kan bruge både en 1030 og en 5W30. Jeg tror bare, at det er et udtryk for, at de vil prøve at ligne lidt de andre motorfabrikanter. Fordi Brix & Stratton har anbefalet 5W30 i fuld syntetisk som den bedste olie til til deres motorer, de fleste af dem i hvert fald. Og der tror jeg bare, at Honda hopper med på vognen og siger, at man kan også bruge en fuld syntetisk 5W30 til den her. En af de lidt større forskelle, jeg har fundet, det er, at på den gamle 160'er, der ligger en halv liter olie i motoren. Når den er ved sit maksmærke, så ligger der 0,5 liter. Den nye her, der ligger kun 0,4 liter. Det er ikke ret meget. Det er det ikke.
Og når man så tænker på, hvor meget det olie laver, og skal gøre det i 50 timer, så tror jeg, at den her motor måske er en lille smule. Det her det er for egen regning, venner. Der er ikke, det er ikke noget, jeg har fra Honda eller noget, men jeg har sådan på fornemmeren, at den her motor den bliver lidt mere hysterisk med hensyn til at få sit olie skiftet til tiden. Kvæg, at man har en mindre oliemængde, jamen så vil den mindre oliemængde faktisk lave mere i de 50 timer, og vil trænge kraftigere til at blive skiftet efter de 50 timer, end det vil være på den gamle, fordi den har lige en deciliter olie mere at gøre godt med. Så render man i sådan en 160'er her, så tror jeg, man skal overveje, om man ikke meget, meget specifikt overholder serviceanbefalingerne. Ellers så har jeg, jo, luftfilter, det er heldigvis det samme. Det er den samme kassette panelfilter. Jeg kan godt lige vise dig, hvis der er nogen, der skulle være i tvivl. Så er det fuldstændig det samme, som sidder på 160'eren. Det er sådan et panelfilter, der lige ploppes herind. Og selve huset til, og mekanismen her til at holde, det er også fuldstændig det samme. Brændstofkravene er de samme, og det betyder jo, at man kan bruge ganske almindelig 92 eller 95 oktan benzin. Hvis man vil være god ved den, jamen, så prøv at købe noget benzin med så lidt bioetanol i som muligt. Men det har ikke noget at gøre med, at den vil køre bedre på det. Det har noget at gøre med, at når den skal overvintre eller stå stille, at med mindre bioetanol i, så har vi en mindre chance for at få problemer med optagelse af vand og også separation af vand i brændstoffet. Når det så er sagt, så kører motoren rigtig, rigtig godt. Meget, meget let startende og lyder fuldstændig som en Honda. Lad mig lige sætte op som afslutning til, at vi lige hører, hvordan sådan en her den lyder, når den bliver startet. Og jeg skal lige sige, at motoren er helt kold. Den har stået siden i går eftermiddags, hvor jeg lavede service på den. Så det er en kold start. Godt nok en sommerdag, men det er trods alt en kold start, fordi motoren er på de der lige omkring 20 grader nu her. Så jeg sætter lige op til, at vi får den her testet. Meget, meget let startende. Det var første ryk, og sådan har den faktisk opført sig i den korte tid, jeg har haft ved den. Så kører rigtig, rigtig godt. Typisk Honda-lyd. Den rasler ikke så meget som nogle af de andre motorer derude. Den går rigtig godt, og den går meget, meget jævnt. Det var, hvad jeg havde med i dag. Der var ingen reparation i det. Det var blot lige lidt info, fordi jeg så den her nye Honda motor. Jeg tænkte, det vil jeg lige dele. Som sædvanligt, tommel op, tommel ned, det bestemmer I. En kommentar, hellere end gerne. Hvis jeg kan svare intelligent, så gør jeg det. Og hvis I vil være sikre på at få en besked fra YouTube, når jeg uploader en ny video, jamen, så husk lige at trykke på den lille klokke nede i højre hjørne, så får I helt automatisk en besked fra YouTube, når der kommer noget nyt fra mig. Indtil at vi ses igen, der må I jo have det rigtig godt. Hej.